Landsstyret snart fremsatte krav på 6,6 milliarder kroner mod Ørsted i en sag om beskatning af to havvindmølleparker. Det drejer sig om dansk beskatning fra 2015 og 2016 af to britiske vindmølleparker. Kravet fra Skattestyrelsen lyder på 5,1 milliarder kroner, og dertil kommer renter på 1,5 milliarder kroner. Ørsted afviser kravet og vil anke til Landsskatteretten. Det oplyser det lokale politi. Godt på en der ligger i den sydvestlige del af landet, der mener om flere til skridt. Føreren af bilen var en 51-årig mand fra området, som er ved at blive afhørt af politiet. Forløbig er der ikke tegn på religiøse motiver. Skovrydningen i den brasilianske del af Amazonas-regnskoven har i år nået det højeste niveau i 12 år. Det viser data frigivet af det brasilianske rumfartsagentur. 11.000 kvadratkilometer regnskov er blevet fældet de seneste 12 måneder, og det svarer til et område på størrelse med Fyn, Sjælland og Lolland. Der er en stigning på 9,6% i forhold til sidste år. I dag er det som bekendt den 1. december, og som jeg allerede har fortalt tidligere i udsendelsen, ja, så bliver det altså en noget anderledes julemåned end normalt. Coronaen maskerer for eksempel at lægge en dæmper på, hvor mange vi kan mødes til de traditionelle julearrangementer, julefrokoster og ikke mindst juleaften. Det er noget at føre til en række dilemmaer om afsavn hos mange, også hos de ansatte på museet i Kolding, som vi mødte i dag. Det er ikke fordi, der ikke er traditionen nok blandt medarbejderne på museet med moderne kunst. Vi har jo en julefrokost, hvor vi har alle vores børn. Og det er ligesom sådan en tradition, at vi altid spiller julekrabspil. Og så skal der nogle priser og et andet på bordet bagefter, og så går og snakker ud. I hvor højt her vi er, det synes jeg er. Men de store sammenkomster, det er, at de skal bare i spil. Skal I da i nytår? Museumsdirektøren, der på opgave ude for huset, skulle have holdt store liv med 23 mennesker. Og det så er det på aften. Buddy, how do you let exit me? You stop ahead, bad, Dan. Buddy. Yes.